Okay, godt. Vi er vores gruppe, som har lavet nogle forsøg om de skulle finde nyttevirkningen af tre ting til at koge vand med. Og vi har brugt en pepperkoger og en elkedel og en kogeplade. Og det vil jeg vil starte med at fortælle om, var det kogepladen? Elkorn. Jeg tager elkorn. Det vi har gjort, det er, at vi har taget 1 liter vand, som er massen, og så har vi ganget det med C, som er 4,17, som er, hvad fanden var det? Det var vands varme kapacitet. Ja, ting. Og så har vi ganget det med delta T, som er forskellen på graderne, og det har vi fået til, hvor har vi det henne? Der har vi der, 76. Som så, hvad var det? Det var 24 grader vandet startede på, og det kogepunkt er på 100. Og så har vi fået det til 76 grader, hvor vi så har ganget massen, som er 100, med 4,17, som er C, og ganget med delta T, som er 76. Og så har vi fået 316,92. Det skal vi dividere med E tilført, som er effekten gange tiden. Og effekten, den fik vi til 2. Og tiden, den fik vi til 180 sekunder. Og så har vi ganget det, og så har vi fået 360. Og så har vi divideret 316 med 316,92. Det har vi divideret med 360. Og så har vi fået 0,88. Og det var så nyttevirkningen for elkorn. Yes. Ja. Næste. Okay, ja. Så har vi taget en gryde og igen 1 liter vand. Og for at få energi, så tager man massen, som så er 1 liter, gange med hvad fanden? Ej, okay. Kan vi se, Hvad siger I? Hvad skal I bruge? Det er masse gange C. Ja, hvad C? Er det temperatur, eller? Ja, det er så meget energi, der skal til for at få... Nå ja, det der 4,18, ikke også? 4,17. Ja. Og det er forskellen, det er delta T, det er forskellen, det skal vi jo også lige have. Ja, men det er jo 76, det står der. Ja, men hvad er det, vi har gjort? Det så skal man minus før. Vi har ganget de 3 der sammen. Ja, men denne her, den får man ved at sige 100 minus 26, som er starttemperaturen. Var den 26? Ja. Der var den 26. Okay, men nu så er det lidt 24. Godt, og så... Jeg gider ikke tage sådan. Kom, videre. Det bliver vi nødt til. Vi vil lige stå og snakke om det der. Så har vi en gryde, og som vil finde en nytte, og det gør vi ved at sige masse, som så er 1 liter, gange 4,17, gange T delta, som så er 100 grader minus 26 grader, som er sluttemperaturen og starttemperaturen minus mand. Det skal man så dividere med E tilført, som så er effekten, ja. Det er 0,55 gange T, som er de sekunder. Hvad er det der? 600. Som så blev... Hvor står det hen, hvad det blev? Det er den tilfælde. Det er den der. 852. Og så skal man så dividere energi nytte med E tilført. Og det blev i alt 0,43, som så er nyttevirkning af gryde. Så har vi også taget en dybkoger. Ja, og der har vi jo gjort det samme med at finde nyttevirkningen vil at tage en nytte, som er masse, som her i det her tilfælde også er en
nej, i det her tilfælde altså en halv liter gange med hvad hedder det, med 4,17 her. Og gange med delta t, som jo så er hvad hedder det, 100 minus 22. Ja. 100 minus 22. Og der har vi så fået 78. Og det blev så i alt 162,63. Og så dividerede vi det med E tilført, som er P, som er 0,3, ja, effekten som er 0,33, gange med T, som er tiden, som er 660 sekunder. Og det blev så i alt 217,8, og så fik vi nyttevirkningen til at blive 0,74, vi har haft.